Skal I se, kom indenfor. Men det er jo min fars lejlighed, som han gik bort her for et par måneder siden. Men grunden til, at jeg siger det til med min far, det er, at hans møbler er her stadigvæk. Okay. Men alt bliver fjernet her på søndag, så kommer et par af vennerne, og så får vi hele lortet ryddet. Men rod I bare løs og kig i kasser og gør ved, og hvad I nu har lyst til, så er jeg tilbage om 30 sekunder. Ja, det er Cool. perfekt. Cool. Ja, og så... Hvor var det fra nå? Studentbolig. Anna, ikke se disse vinduskarmene. Altså, det er kjempestor plass. Tenk om du kunne på en måte...